Hvad så sammen, og velkommen tilbage af næsten ord, man skal bruge. Lang tid siden. Som I nok ved, så kom der noget sygdom i vejen og sådan noget. Og jeg havde egentlig videoer, jeg godt sådan kunne lægge ud, sådan efter jeg sådan blev rask. Men det var bare sådan, det var ren gaming-videoer. Og jeg følte, at inden jeg bare begyndte at fodre jer med sådan GTA-videoer, som helt sikkert kommer. CSGO kommer sikkert også igen. Hvad vi ellers finder på. Så følte jeg, at jeg blev nødsaget til at lave en af de her videoer. Jeg ved, det der quiz, eller primært, hvor der egentlig bare cam på. Så det gør vi i dag, og det spil, quiz, nej det er okay, det er et spil. Det er faktisk lidt begge dele, det er, fordi du bliver stillet spørgsmål, og så skal du svare på det. Men det er stadigvæk et spil, og du kan ikke rigtig tabe, det tror jeg ikke. Det var i hvert fald det spil, jeg vil have, at jeg skulle spille. Hvis man kigger på min seneste video af dem her, som var Higher Lower, tror jeg. Jeg tror, top comment var Would You Rather, og næste kommentar var Would You Rather. Og så sammen, der tror jeg, de havde sådan 500 likes. Så I vil gerne se den her video. Så derfor så får I den. Men som I kan se på skærmen, så står der står to forskellige ting. Så står der Would You Rather, som oversat på dansk betyder, hvad vil du helst? Og så giver det dig så to valgmuligheder, og så skal du så vælge en af dem. Det der selvfølgelig ikke er så godt, det er det her, det står på engelsk. Jeg ved godt, der er sikkert rigtig mange, der kan engelsk. Så vi kommer nok til at læse det på engelsk, og så oversætter vi det til dansk. Eller så klipper vi bare direkte over til mig, der bare sådan, efter jeg har oversat det til engelsk inde i mit hoved, og så siger vi det bare på dansk. Vi skal jo helst ikke se alt for dumme ud. Men ja, den første, den var lige for at give et kort eksempel. Så står der Would You Rather. Og så står der Live an average life and be forgotten in time, som betyder leve et normalt liv, og så bliver du bare glemt. Eller gå ned i historien, fordi du har gjort et eller andet forfærdeligt. Jeg kan bare ikke se, hvem vil vælge den røde. Fordi hvis du går ned i historien, fordi du har gjort noget forfærdeligt. Og altså, hvis du går ned i historien, så er det fordi, der er rigtig mange, der ved, du har gjort det. Og hvis der er mange, der ved, du har gjort det, så har du gjort et eller andet virkelig dumt. Altså, vi snakker Hitler, Stalin, Jake Paul. Det er det niveau, vi er på. Allerede rigtig sjov video. Det er jokes, I kan tage det. Så vi vælger selvfølgelig den blå, og det er ligesom sådan, det kommer til at fungere. Kun 68. Der er 32%, der er uenige. De vil gerne gå ned i historien for at gøre noget dumt. Så ja, vi kører jo bare derudad. Jeg prøver, altså jeg siger bare min mening. Jeg kommer ikke til at gå efter, hvad jeg tror, der er det højeste tal. Selvom jeg dog var på den rigtige side den her gang, og gav min ærlige mening. Men det kan også være, at I lærer mig at kende ved det her. Det kan både end godt og dårligt. Det finder vi ud af. Would you rather be homeless or be a slave? Okay, så vil du enten være hjemløs eller være en slave? Jeg vil så gerne have set KSI få det her spørgsmål. For han tog alt, hvis han bare så ordet slave, så tog han alt. Han tog det altid personligt. Eller i hvert fald gjorde noget ud af det. Men igen, den er simpelthen for nem. Det er selvfølgelig hjemløs. Altså slaveri, det er ren tortur. Hjemløs, der har du bare ikke, du har ikke et hjem. Du er jo egentlig fri til at gøre, hvad du vil, uden så store muligheder, skal selvfølgelig siges. Men der er ikke en eller anden, der står med en pisk og siger, hvad du skal gøre. Så hvis den her, den ikke er meget høj, okay, det er den også, så havde jeg så overrasket. Lad os se den næste. Would you rather live in a giant peach or live in a giant shoe? Så vil jeg helst bo i en gigantisk fersken, eller vil jeg helst bo i en gigantisk sko? Lad os tænke lidt. Så jeg kan bo i den her lille runde ting, der er på størrelse med et æble. Men den er gigantisk, så det, den er selvfølgelig stor, så den er... Er det så sådan en... Altså, er det sådan, at jeg er svampebob-størrelse, og den er den der ananas-størrelse? Mærkelig sætning, men jeg håber, I forstår. Men det var sådan, det er meget rundt derinde. Og hvis du klemmer lidt på den, så begynder det at regne indvendigt. Og hvad nu, hvis de ikke har fjernet den der kerne der? Det bliver også bare irriterende. Jeg kan ikke se noget godt ved at bo inde i en fersken. En gigantisk sko derimod. Men er den brugt? Den er ikke brugt, fordi så lugter den. En fersken, den har sådan en frisk smag. Eller duft. Mør smag. En sko, den har ikke ligefrem det, man vil kalde en god duft. Men god plads. Og det er flat. I modsat den der runde ting der. Jeg vil sige, den er svær. Men jeg vælger skoen. Virkelig? Der er folk, der har set for meget svampet op. Okay, would you rather be forced to watch TV all the time, not watch TV at all? Okay, så vil jeg enten blive tvunget til at se TV hele tiden, eller slet ikke se TV. Så det er der, man lige snyder. Man går lige sådan, tager lige den der omvej der. Og det var sådan kvart whip, det var ikke meningen. Vi er i 2017, så. Jeg snyder spillet ved at sige, at jeg slet ikke vil se TV. Fordi du kan sgu da bare se YouTube. Du kan se JK Gaming. Du kan se JK FIFA. Du kan se Twitch, JK underscore FIFA. Mulighederne er mange. Fodbold, det ligger på Viaplay. Jeg skal nok klare den uden at se TV. Så jeg gider ikke sidde og se det 24-7. Tvunget til at se det hele tiden. Så må man ikke sove, eller hvad? Og jeg kan godt lide at sove. Vi tager dem, jeg slet ikke at se det overhovedet. Og folk er enige. Okay, would you rather be smart and unlucky? Og be dumb and really lucky. Han er faktisk svær. Hvad mener de helt præcis med uheldig? Er det sådan, altså smart, det er selvfølgelig klog. Snakker vi sådan Einstein klog og uheldig, det er som en på den måde. At hvis han for eksempel oddser på et eller andet,
Barcelona mod et eller andet CS6-hold, og du så smider på Barcelona, så vil CS6-holdet vinde, og så er du bare uheldig. Ja, den form for uheld, de skulle definere uheldig her, vil jeg sige. Og så dum og virkelig heldig, snakker vi så sådan Amalie-dum og virkelig heldig. Så ved jeg ikke, at hun hvad, hun går ind i en dør og vælter bagover, så lænder hun oven i en anden lotto-seddel, og så giver den der 27 millioner kroner. Jeg har det bare sådan, at jeg gider ikke være dum. Og nu skal I ikke komme med nogen dumme kommentarer. Jeg vælger bare at være klog og uheldig. Fordi jeg ved ikke helt, hvad uheldig det kan være. Men det kan selvfølgelig også være sådan, at du er sindssygt klog, men du bliver lige kørt over en bus dagen efter. Vi tager den alligevel, og så må vi se, hvad flertallet siger. De er okay, de vil gerne være dumme og heldige. Altså, jeg er bare unormal her, kan jeg godt mærke. Would you rather have to smile every waking hour, or have to laugh loudly every 30 minutes? Så enten, så skal du smile hele tiden, når du er vågen, eller også, så skal du grine højlydt hver 30. minut. Jeg ved ikke, om det er sådan et højt grin. Det der med bare at gå rundt og smile, altså du smiler hele tiden, når du er vågen, det må simpelthen være for creepy. Okay, det var ikke fordi, jeg sagde, at du skulle smile på den her måde. Men det er også uheldigt, fordi, hvad så hvis du tager til en begravelse? Så står du bare der. Det må virkelig være mærkeligt. Altså det der, det var også mærkeligt. Men jeg tror alligevel, jeg vælger den, fordi det der med, at jeg skal grine sådan højlydt. Igen, ikke fedt, hvis du er til en begravelse. I generelt ikke så gode til begravelser, dem her. Så tror jeg, vi går med den der med at smile. Den får faktisk også flere stemmer. Færdig. Would you rather win the World Series or win the Super Bowl? Er jeg gået for World Series? Igen, det betyder, hvad vil du helst, om du helst vil vinde World Series, eller om du helst vil vinde Super Bowl. Og World Series, jeg er ret sikker på, det er baseball. Og Super Bowl, det er football, NFL. Og jeg synes, NFL, det er fedt, og jeg ser ikke baseball. Og hvis det ikke er baseball, så det her jeg ikke havde. Men selv hvis det ikke var baseball, så ville jeg stadigvæk svare Super Bowl, fordi jeg godt kan lide NFL. Så derfor så kunne den være fed at vinde, selvom jeg ikke spiller sporten. Så det var så imponerende, hvis jeg kunne vinde den. Og folk er nogenlunde enige. Jeg tror, vi tager dem på dansk for nu af. Hvad vil du helst kun spise eller kun drikke? Wow. Altså, du kan jo ikke overleve uden noget af det. Men du skal vælge én ting. Men så har jeg bare sådan, hvis du får at vide, fra nu af, der må du kun enten drikke eller spise. Så vil det selvfølgelig betyde, at du nok ikke har specielt lang tid tilbage at leve i. Du vil have længst tid tilbage at leve i, hvis du vælger at drikke. Men det er sjovere at spise, okay. Så jeg tager at spise, selvom jeg ved, at drikke det er nok det bedste svar, fordi så overlever du længere, hvis du kun må en af tingene. Men jeg kan godt lide at spise. Og folk er enige sådan til dels. Hvad vil du helst? Kun sige ord, der begynder med H, eller slet ikke være i stand til at sige ord med bogstavet E i. Altså kun bogstavet E. Ikke bogstavet E i. Så ja, I forstår. Den er svær. Jeg skal i hvert fald nå til enighed om, at alle personer i verden, jeg kender og snakker med, de skal starte med H. Og alle samtaler kommer til at starte med hej. Hvis du vælger den her, så kan du fx ikke sige hej, for der er E i. Det bliver jo sindssygt svært. Men det kunne være sjovt at prøve. Så den tager vi, fordi jeg tror bare, jeg bliver træt af at sige H hele tiden. Så vi tager den her. Den er meget lige. Fair. Hvad vil du helst? Ha' en iPhone eller ha' en Android? Jeg ved ikke om det her, det svarer nok. Jeg har altid været Apple-fyr. Jeg har aldrig haft en MacBook. Men iPhone, iPads, det var det. Det har jeg altid haft, og jeg har aldrig rigtig forstået Android. Så ja, der røg lige 15 dislikes ekstra. Super. Det bliver iPhone. Og det er faktisk med, jeg havde faktisk troet, at iPhone lige var større for en. Ja. Oh my god, et spørgsmål. Vil du helst være forældre til Hitler? Eller til Osama bin Laden? Jamen, det er et af de der spørgsmål, jeg bare har gået og tænkt på de sidste mange dage. Men jeg må nok gå med Osama bin Laden. Og det er egentlig grundet en ting. Jeg hørte rygter om, at han var Arsenal-fan, så der var lidt fornuft i ham. Nu ved jeg ikke, om det er rigtigt. Hvad vil du helst? Løb 26 miles eller svømme 5 miles? Og ifølge Google, så betyder det 41 km, og det der betyder 8 km. Så det betyder bare de der maratontal, man går efter i Danmark alligevel. Jeg skal ikke svømme 8 km. Det kommer ikke til at ske. Løb 42, 41, hvad det nu var. Det er langt. Men du har mulighed for at tage musik i ørene. Jeg tror ikke lige, du lige fyrer headsettet og mobilen i lommen, og så tager du bare lige 8 km ned i vandet. Så skulle jeg måske have valgt Android. De er vist vant til det, hvad jeg hørt. Og løb, det er sådan, det kan du gøre i dit eget tempo. Men jeg tror bare, hvis jeg ligger ude i vandet, jeg tror bare til sidst, så vil jeg bare give op. Men det skal så siges, at hvis du vælger at give op i nogle af dem her, så er det bedst at give op inden for løb. Fordi der stopper du op på en vej. Hvis du giver op i svømning, så stopper du op i vandet. Og hvad så? Så gider du ikke mere, så falder du bare. Ej, den er 50-50. De sagde faktisk heller ikke, du må ikke have svømmefødder på. Hvad sker der for de her spørgsmål? Hvad vil du helst, slå 5 mennesker ihjel med en kniv, eller slå 10 mennesker ihjel ved at skyde dem? Ja, den her video, den er snart ikke PG længere. Jeg tror, jeg stopper på en cliffhanger. Vil ikke at svare på det her spørgsmål, så folk ikke begynder at tænke, at jeg sådan er psykisk syg. Det kan være, jeg allerede tænker det efter de spørgsmål, jeg har svaret på. Jeg var lidt der frygtet for at lave den her video. Man lærer mig at kende, men jeg er ikke sikker på det på en god måde. Så vi stopper nu, inden jeg
ødelægger mit omdømme mere. Og jeg har ikke uploadet i sådan 3 uger. Så det var ikke fordi, det var vildt godt i forvejen. Og så kommer jeg tilbage med det her. Men det var faktisk vildt sjovt at spille Would You Rather, så tak fordi I anbefalede. Jeg ved snart ikke, om der er flere spil tilbage. Hvis der er et spil, jeg ikke har spillet, som du synes, jeg skal spille. Jeg sagde spille rigtig mange gange. Så smid en kommentar med dig dernede. Husk at like hinandens kommentarer i forhold til, hvilket spil, I synes, jeg skal spille. TV og dialekten, de skal bare redigeres og uploades. CS. Ja, det har vi ikke noget liggende af. Men det spiller jeg meget, så der er chancer for at optage det. Ellers så har Matt, han har lavet en second channel. Kraus har lavet en second channel. De ligger i min subbox. Tjek dem ud. Beklager, hvis jeg har stødt nogen med nogle af mine svar i den her video. Det håber jeg ikke, jeg har. Især ikke Android users, okay? Jeg beklager. Men ja, det blev altså alt for den her video. Endelig er jeg tilbage på gaming-kanalen. Der skal nok komme endnu flere videoer, for det har jeg ikke sagt før. Nej. Og hvis du godt kunne lide den, og synes det er fedt, at jeg er tilbage, og synes jeg skal uploade endnu mere, så smid en kæmpe like på den her video. Hvis du er ny på kanalen, så skal du selvfølgelig også huske at trykke abonnere. Det er sindssygt, at vi er rundt. Mit mål er sådan 5.000. Jeg tror, vi er rundt 10.000. Jeg tror, vi har. Og vi er tæt på 11.000. Okay, jeg har ikke uploadet 4 uger. Yes. Abonner til mig selv. Let's go. Jeg beklager, okay? Jeg er tilbage. Sorry. Og de her videoer, den har klaret sig virkelig, virkelig godt. Jeg ved ikke hvorfor. Hvorfor skulle jeg også blive syg? Ja, tak fordi I alle sammen så med. Husk, like, subscribe og alt det der. Og så ses vi næste gang. Hej hej.